vidste du, at når du kysser en person, bliver der placeret 200 millioner bakterier mellem jeres munde? Det er fandme godt, jeg aldrig har kysset en pige. Eller... My lord, the Christian. Det er et slang, jeg har. Det er bare noget, jeg siger i begyndelsen af mine videoer. Det er du godt at sætte dig ned og holde kæft. Jeg håber, du kan løbe hurtigt, Rikke. Rikke hvem? Rikkes blog, selvfølgelig. Shh. Hun er i gang med noget meget vigtigt. Hun er ved at tage selfies. Tror jeg så også lige, jeg skal have taget nogen. Look at the size of my penis. Rikke, vi skal snart tage i gang med showet. Nej, mor. Siger du, jeg ligner din mor? Rikke, jeg tror lige, vi snakkes ved en anden gang. Okay. Ingen grund til hate, dame. Elsker du ikke selv at få snabel en gang imellem? Men der kom min penis jokes. Blogger dude her har et meget tæt forhold med sin støvsuger. Ej, undskyld. Nogle folk er bare super. Hvordan vil du have, jeg skal tage en talende støvsuger seriøst? Lige nu er jeg bare glad for, at Elias ikke er her til at høre, at jeg lesber. Folk er lesber, det kan jeg ikke klare. Jamen, jeg er også handicappet. Bliv ved med at høre det der. Ej, okay. Nå, hvor sød! Jeg har bare lyst til at gribe fat i dens kinder. Jeg håber, du er handkøn, fordi så har du retten til et helt fad. Pussy. Jeg vil bare gerne lige sige nogle ord. Nå. Det er, at jeg stopper med at lave videoer. Nej, Lækre Elias, du må ikke forlade mig! Ej, lad bare gas med jer for helvede, mand. Never fuck around with a bitch like me. I'm still gonna fuck you up. Det er blevet tid til at sige farvel. Hej, Elias. I'm gonna tear your asshole apart.